træning. Hej Kim. Jamen, så retter vi lige skæg. Ja. Og når man retter skæg, så skal det jo lige passe ind til frisyrer. Jeg kan jo godt lide, at du har det store skæg. Men vi skal lige have dig kørt lidt ind her. Og så skal den lige rettes lidt ind her, så du ikke får det der store hage. Mm. Og den bedste måde at se, hvor man skal tage skægget, det er faktisk ved at tage en børste. Og løfte op i det. Fordi så giver det helt sig selv, hvor man fjerner vægten fra. Og det er jo også noget, der er sjovt netop, når man er inde på de der barbershop. Så man kan jo hele tiden blive hele tiden klogere på, hvordan man gør. Fordi jeg er oplært med at have skægpleje, da jeg var i lære som frisør for mange år siden. Mm. Men der er jo hele tiden nye tendenser og nye måder at gøre det på. Og derfor synes jeg, at man skal holde det ved lige. Så når man også har herrene med skæg i sine saloner, så skal man selvfølgelig sørge for, at man er opdateret, hvad det angår også, så man kan tilbyde det i sin forretning. Så, nu begynder det at ligne noget. Fantastisk. Så kommer lige lidt skægolie ind til den her. Og det er sådan noget, der gør, at et par små dråber vil gøre underværker. Det gør, at skægget bliver lidt blankt og lidt lækkert at se på. Spændende. Og så dufter det også meget godt, ikke? Mm-hmm. Man ligger også de der små hår lidt ned, som godt kan stride ud, fordi man kan jo ikke bare blive ved med at klippe skægget, for så har du ikke noget tilbage. Så det ser mere velparet ud, når man får skægget i, ja. Synes jeg i hvert fald. Tusind tak for det. Jamen selv tak.